Åh, for satan. Akawi! Der gik skolevognen lige ud. Han mister. Han får sgu nok ikke kort. Der er sgu bare lige piskesmæld til to stykker. Fuck, bremser den helt hårdt op, eller hvad? Fuck, en idiot. Nå. Jeg tror faktisk næsten, det var kørelæren, der gjorde det. Fordi han var ved at køre ud foran en eller sådan noget. Der var jernbremsen i. Ja, der var egentlig rødt for ham, var det ikke? Nej, det var bare fordi, der var en anden, der skulle dreje der. Hvor, ja. Og vi starter hårdt ud i dag. Hvad hedder det? Med to piskesmæld. Vi er på vej ned i, hvad er det, Ræm? Nej, fanden er det? Lidl. Lidl, eller Lidl eller Ræm? Hvad? Lidl. Lidl. Vi er på vej i Lidl. Og så ved jeg ikke, hvad vi ellers skal. Det finder vi ud af hen ad dagen. Bare følg med, ikke? Må vi gøre det? Ja. Så er der mamme. Så er vi lige kommet ud. Jeg er på vej til op til toget, for jeg vil tage til Nyborg. Lige op og kugelure rundt der. Men ja. Det er det, vi skal nu. Jeg aner ikke rigtig, hvad fanden min dag den byder på i dag. Jeg ved bare, at jeg skal... Hvad hedder det? At jeg skal op i morgen tidlig. Tror jeg, det er i morgen tidlig, jeg skal op. Fordi vi skal til Ribe, så... Nu skal jeg bare få tiden til at gå og hygge mig. Så det var det. Nyde, man har nogle par dage her, hvor der ikke sker en skid. Par dage, det er så kun lige dag, men ellers ja, okay. Nyde det. Så lad os finde ud af, hvad fanden vi får tiden til at gå med. Jeg elsker bare kopier, der lugter og dufter af rugbrød. Jeg ligger lige og slapper af på stolen, skulle jeg til at sige, på bænken her. Det gælder om at nyde de små tider i livet, ikke? De små øjeblik. Ah, okay. Jeg fandt sgu lige ud af, at jeg skulle til Ribe i dag, og ikke i morgen. Så nu er klokken ved at være klokken 8, så skal jeg lige hjem og pakke mine ting. Og så skal jeg til Ribe bagefter med toget. Super! Hey! Åh, så kørte man lige lidt for langt. Så bremser man da bare op som en hjernedød, i stedet for at bremse stille og roligt op, ikke? Ha' buschauffør. Nå, men vi kom frem. Lige et par centimeter længere, det gør ikke noget. Men han har jo ikke kørt for langt, fordi han fucking koger ind i et fucking mørk bus. Man må fandme ikke engang lys på. Fuck det, sparer strøm, det er fint. Vi kom hjem til min mor. Nu skal vi bare lige ind og...
have pakket nogle ting. Klokken vil være 9, mand. Hold kæft, hvor er det dumt, det her. Jeg skal til Ribe, mand. Det tager for Odense, det tager 2 timer eller sådan noget. Det tager over 2 timer at komme. Hold da kæft, mand. Med tog til Ribe. Så ja, jeg er nok fremme ved midnat. Men nu skal jeg lige hjem og få pakket nogle ting. Min dag er slet ikke om. Det er godt at være gang, mand. Det er godt at komme ud og føle, man lever. Og kæft, hvor skal jeg pisse, mand. Jeg ved godt, det er sindssygt mørkt lige nu. Men jeg har lidt travlt. Jeg har fået pakket alle mine ting. Og det passer perfekt med... Perfekt er perfekt. Hvor klokken skulle være lidt tidligere, så det var perfekt. Men det passer med, at det tog, jeg kommer ind med Odense, hvis jeg når det, burde jeg gerne kunne nå. Kommer jeg ind med det samme tog til Vejen, som en af de andre fra produktionen skal. Jeg ved ikke engang, hvad jeg har sagt, hvad vi skal. Jeg skal til Ribe, ligesom jeg har været nogle par gange før i vloggen her, og lave lyd. Så ja, nu skal vi sgu til Vejen og blive hentet der. Så nu skal vi bare se, om vi kan komme ned til bussen. Næste stop er Butikstorvet. Så kan man lige tage noget strøm på her. Ind til en halv time, når toget kommer. Dejligt. Jeg har købt en Jumbo-bog, som jeg vil læse imens. Det kan jeg tænke, at man kan få noget inspiration fra nogle Spørg Kasper-film og sådan noget i den. Så hvis I ser noget fra Spørg Kasper, I synes, det kan minde jer om et eller andet, så kommer det fra Jumbo-bogen Feriedrømmen. Hvis der er noget grineren i den. Jeg aner ikke, hvad jeg laver. Jeg tænker bare, der er længe siden, jeg har købt en Jumbo-bog og læst i en, så det vil jeg lige prøve. Så her får jeg alle mine idéer fra. Og fandme da godt, jeg lige tjekkede rejseplanen, fordi på toget, det kører allerede her 20 i. Jeg tror, det kører 10 i. Så meget godt, jeg lige tjekkede det. I går der lavede jeg en joke på en anden, og der var der mange nede i kommentarerne, jeg har lige set. Jeg har ikke læst kommentarerne før nu. Der var, sagde jeg var misundelig, og jeg skulle vise respekt for de andre YouTubere. Det kan det godt være, I har ret i, at jeg skal vise respekt. Og så misundelig, det tror jeg ikke. Altså, man kan altid smide det der kort der, hvis der er en, der ikke kan lide det, som andre laver, eller et eller andet. Så sådan, det er fordi, du er misundelig, hvis man stiller spørgsmålstegn ved det. Jeg har respekt for det arbejde, den person han laver. Jeg har ikke respekt for den måde, han snakker om andre på, og den måde, han opfører sig på. Og det er derfor, jeg har gjort grin med ham nogle par gange. Og det må I især, hvis I ikke kan lide at se på det, så må I kigge væk. For jeg kan ikke lukke det blinde øje til en idiot, der helt konstant bliver ved med at sparke til folk, og konstant skal stå og prikke til dem for at få opmærksomhed. Så ja. Og så er der mange ting, I ikke ved noget om og sådan noget, altså det er fint nok. I må tage det, I kan kun tage det ud fra det, I ser. For det, I ser, der ligner det bare, som om jeg er en kæmpe idiot. Det er jeg også, fordi jeg bliver ved med at give ham den opmærksomhed, han søger. Men ja, jeg har et problem med folk, der ikke kan respektere andres jobs og andres håndværk. Det kan ham her ikke. Han har et problem med alt andet, der er modsat det, han laver. Og det kan jeg ikke tage. Det er derfor, jeg har et problem med ham. Det var bare det, jeg har lyst til at sige. Jeg har bare lige lyst til at være ærlig lige et kort øjeblik her. Altså, jeg er altid ærlig, men... tale til jer direkte.
Og så må I alle, så må I skrive et eller andet kommentar ned under, at jeg skal respektere ham, og jeg ved ikke hvad. Men prøv at høre, man kan ikke med alle mennesker her i verden. Og hvad hedder det, jeg kan ikke med mennesker, der tager sig på den måde. Så ja. Det håber I forstår, og så må I stå og kalde mig en arrogant idiot, eller hvad fanden I vil. Fordi jeg lige sparker til en, der er mindre end mig selv. Nej, der er ikke noget med at være mindre end en, eller større end en her, fordi man har nogle abonnenter. Det er ikke noget med det at gøre, det er noget med, hvordan man opfører sig over for andre mennesker. Så ja. Til jer, der slet ikke forstår det, jeg lige sagde nu her, I må bare lade være med at forstå det. Og så må I se videre. Så vil jeg gå ind og læse videre i min jumbo-bog. Det, jeg ikke har respekt for, eller det, jeg synes, er fucked up, det er, når man står her og har et community, et YouTube-community, hvor man prøver at bygge det hele op og sådan noget, og man så kommer ud og siger ting konstantus med dumme bemærkninger og jeg ved ikke hvad, og ikke vil være med til ligesom at bygge ting op, og kun er med til at rive ned, og så ved siden af siger, at man ikke vil, man gerne vil undgå drama og sådan noget, så skal man ikke stå og fodre det hele tiden. Altså, det er for dumt, det der. Det pisser mig af. Det pisser mig helt vildt af, og det er derfor, det går mig på. Altså, jeg ved du hvad? Fuck det. For nu af, så snævner jeg ikke noget om det mere. Så må det være sådan. Nu er der ikke mere om det. Og så hører jeg aldrig mere om det mere. Han får den, kun den opmærksomhed, han gerne vil have, og det får han ikke mere nu. Så yes, lad os komme frem. Thank you.